Vi graver, lægger sten og kører grus og planerer og nivellerer. Jamen, jeg har været langtidsledig. Jeg havde mistet min dagpengeret. Jeg har været på det der arbejdsmarkedsydelse, og jeg har været desperat efter arbejde. Før jeg var på kursus, der var jeg arbejdsløs, og det gik der dog med. Men så kom en fra Erhvervshuset og nævnte det kursus, vi var på i Roskilde, så det tog jeg, og så fik vi jo job en uge efter. Kurset var overstået, så det var jo fantastisk. Jeg arbejder her på Sarkolén, hvor jeg laver alt muligt, som at læse og aflæse lastbiler, der kommer, holde orden på pladsen, rydde op, hjælpe inde på lageret, når der er brug for mig. Vi fik jo en henvendelse fra hovedstadens rekrutteringsservice, og de bad os om at samarbejde, og det synes jeg, der var oplagt. Og hvis det var muligt at få nogle gode medarbejdere, vi kunne få sluset ind i virksomheden. Vi har haft nogle forskellige moduler, blandt andet vejen som arbejdsplads. Og for at kunne få arbejdet her, der var den forudsætning, at jeg havde haft lige præcis det kursus. Så hvis jeg ikke havde haft det kursus, så havde jeg ikke kunnet få det her arbejde. Lad mig da prøve at køre de der maskiner der. Det var det første, jeg tænkte. Og det var sgu meget... Det var sgu skønt. Vi har prøvet at arbejde med forskellige entreprenørmaskiner, gravemaskine, gummiged, dumper. Det er absolut vigtigt, at når man kommer ind i de her fag, at man har en kendskab til, hvad det er for nogle maskiner, hvad det er, man arbejder med. Men selvfølgelig, selvom man har taget et 3 eller 6 ugers kursus, så er det jo ikke noget, man er uddannet i. Man har fået smag for det, og så kan man jo også ligesom se, om det er noget, man vil arbejde videre med. Det er virkelig et dejligt job at lave, hvis man godt kan lide at bestille noget. Det kan jeg i hvert fald godt anbefale, det er helt sikkert. Michael han er faktisk utrolig selvkørende. Han er god til selv at finde opgaven ude på pladsen. Jeg arbejder med alt. Det har jeg altid gjort hele mit liv. Jeg har ikke kunnet mærke, at Michael han har gået hjemme i lang tid. Så jeg har egentlig lidt undret mig over, at han er kommet i den situation. Fordi at han har kunne være brugt mange steder de sidste år. Selvom man ikke har noget erfaring eller noget som helst, så gav de alligevel en chance her i firmaet. Det synes jeg er så fedt. Vi har brug for alle de gode medarbejdere, vi kan få, om de så kommer fra rekrutteringsbureau eller de kommer på anden måde. Det er jo sådan set ligegyldigt, bare vi kan bruge dem. Vi har jo brug for de her håndværkere, som gerne vil ud og hjælpe os med at lave nogle kloakarbejder, som er en mangelvare lige for tiden. Så vi synes jo, det kunne være rigtig, rigtig godt, hvis man fik uddannet nogle flere håndværkere til trin 1 og 2 inden for kloak. Jeg har meldt mig til den kursus, fordi jeg kan lide at arbejde med mine hænder. Jeg kan godt lide at arbejde udenfor, og det er det fedeste. Så det passer mig rigtig godt. Jeg gider ikke bare sidde og for eksempel på en computer. Det kan jeg aldrig i mit liv. Aldrig. Det tager kun 6 uger, og så man arbejder, ikke? Det er helt sikkert, at der er brug for nogle folk, der lige snart de har alle de kursusbeviser og viser, hvad de kan. Så har de mulighed for at få arbejde mange steder.